Hej, så de fleste, der følger mig på Facebook, ved det nok allerede, men jeg og en masse andre transkønnede har vundet en menneskerettighedspris her i år. Det er Institut for Menneskerettigheder, eller Råd for Menneskerettigheder, der har sådan en hæderspris, som de hver år uddeler til nogen, der har gjort noget for at fremme menneskerettighederne i Danmark. Og det har vi gjort, fordi vi har været med til, sammen med Amnesty International og Syg til Sten-kampagnen, at gøre opmærksom på de menneskerettighedskrænkelser, der sker i det danske sundhedssystem. Og det er rigtig godt. Og det er rigtig godt af flere grunde. For det første er det godt, fordi det slår fast, at det her det handler om menneskerettigheder. Altså Sundhedsstyrelsen og Sexologisk Klinik vil jo gerne sige, at det handler om at være grundige, og det handler om at passe på os, og det handler om at gøre os rigtige, og de har alle mulige gode grunde til, at de godt må krænke vores menneskerettigheder. Men det, at vi får sådan en pris, det slår fast, det er menneskerettighedskrænkelser, vi kæmper imod. Og der er ikke nogen god grund. Der er ikke nogen, der har behov for at få krænket sine menneskerettigheder. Så det er rigtig, rigtig godt at få den anerkendelse. Det er også rigtig godt, fordi vi er jo ikke færdige med den her kamp. Folks menneskerettigheder bliver stadigvæk krænket ind på Sexologisk Klinik. Man hører jo stadigvæk om det. Det er jo ikke slut endnu. Og det ser ikke ud som om Sundhedsstyrelsens nye vejledning vil på nogen måde flytte os væk fra Sexologisk Klinik. Så de vil stadigvæk have os ind i psykiatrien, de vil stadigvæk have os evalueret af ansatte, som på ingen måde har fået nogen som helst uddannelse i, hvad transkønnet er, og ikke har nogen anelse om, hvad det vil sige at være transkønnet, og behandler det som om det er en psykiatrisk diagnose, de skal klister på os, også selvom diagnosen ikke hører til psykiatrien længere. Så det er et problem. Så derfor så er det godt, at vi får sådan en pris for, at det kunne være, at vi har brug for hjælp. Og Amnesty er på, og vil gerne hjælpe os videre. Men Amnesty er også en organisation, der ligesom overfor deres hovedbestyrelse skal argumentere for, hvorfor skal man bruge penge på de her mennesker, i stedet for nogle andre mennesker. Og så er det rigtig godt at få noget prestige, så hovedbestyrelsen og moderorganisationen kan se, hey, vi er ved at gøre noget rigtigt her. Vi bliver nødt til at følge den her til dørs. Vi bliver nødt til at investere noget mere i det. Så det er rigtig godt. Det er også rigtig godt, fordi det kunne være andre menneskerettighedsorganisationer i Danmark fik øjnene op på det og kunne tænke sig at stille ressourcer til rådighed for os i den her kamp. Altså, noget af problemerne er jo, at de ikke overholder loven. Altså, der er en lovgivning, sundhedsloven. Den overholder de ikke. De opfinder selv deres egne regler. Og så følger de bare dem. Og så fortæller de folk, at det her, det er jo nu engang reglerne. Og der er ikke rigtig nogen, der kan gøre noget ved det, fordi vi har ikke rigtig adgang til nogle advokater, der går ind og slår dem i hovedet, eller der er ikke rigtig nogen form for måde, vi rent faktisk kan kæmpe imod dem på, andet end at sige det til Amnesty, gå ud i medierne og råbe op igen. Og vi har brug for mere end det. Så det kunne være rigtig fedt, hvis andre menneskerettighedsorganisationer eller andre organisationer havde lyst til at stille nogle ressourcer til rådighed til os. Så vi kunne blive ved med at bekæmpe det her, så vi kunne få dem til at overholde loven. Det ville være meget rart, faktisk. Og så er det også godt, fordi hvis vi skal kæmpe imod det her system, og hvis vi skal blive ved med det, så er det enormt vigtigt at få nogle af de transkønnede, der er inde i systemet, til at råbe op. Og det er ikke så nemt. Og det er jo blandt andet derfor, folk har fået prisen. Det er så ikke mig, men andre. Man er jo afhængig af det her system. Så hvis man siger noget, hvis man er kritisk, hvis man stiller sig op, så kan de ikke lide det. Og det får folk at vide, at det kan de ikke lide, at man gør. Så her sidder en person, der er fuldstændig autoritet over for en, og bestemmer over ens liv, og bestemmer over, om man får lov til at få den medicin, man har brug for, og de operationer, man har brug for. Og så kan de ikke lide en, når man råber op. Så er der mange, der bøjer nakken og siger, nej, så siger jeg ikke noget, fordi jeg tør ikke. Der er rigtig mange, der ikke tør sige noget. Så derfor så er det enormt vigtigt at også at inspirere den næste generation til at stille sig op og sige, ja, jeg tør godt, jeg ved, jeg har ret, jeg ved, at det her, det er forkert, det her, det jeg mærker, det de gør ved mig, det de siger til mig, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Vi har brug for, at den næste generation, der kommer ind på Sexologisk Klinik under den nye vejledning, stadigvæk holder øje med dem. Husk altid, når du er inde på Sexologisk Klinik, optag hver samtale. Det må du godt. De siger, du ikke må. Det må du gerne. Det bliver betragtet som en personlig notat. Du kan optage det på video. Du kan optage lyden. Det må du gerne. Det kan godt være, de siger, du ikke må. Det må du gerne. Og insistere på, at det har du ret til. For det har du. Per loven. Det er vigtigt. Du behøver ikke at dele det med nogen, hvis de er privat eller noget. Men det er bare så, hvis de siger et eller andet, der er helt ude i hampen, så har du beviset for det.
Og så kan vi tage det bevis, og så kan vi bruge det imod dem næste gang. Eller vi kan bruge det i din klagesag, når du klager over dem. Det, jeg synes er enormt frustrerende ved den her situation, det er blandt andet, at der ikke er nogen, der er blevet straffet for det, de har gjort. Altså, vi har gjort opmærksom på de her menneskerettighedskrænkelser, og vi har skabt en lovgivningsændring, og vi har fået gjort en masse ting, men det er de samme mennesker, der sidder derinde stadigvæk. Og der er ikke nogen, der er blevet straffet for det. Overhovedet. Altså, der har ikke været nogen konsekvenser for dem. De bliver bare ved, og ved, og ved. Altså, de tror jo, de er fuldstændig urørlige. Og det kan simpelthen ikke passe. Og vi bliver nødt til på en eller anden måde at få dem ned med nakken. Vi bliver nødt til at på en eller anden måde gøre det klart for dem, at det ikke er i orden, det de gør. Og det har vi brug for. Vi har brug for transkønnede, der tør simpelthen gøre, hvad de kan for at få dem ned med nakken. Og jeg ved, folk kæmper, og jeg ved, I gør, hvad I kan. Og jeg ved også godt, at det er fandme hårdt at sidde derinde, fordi du ved, at de kan bare sige til dig, jamen så gider vi ikke at give dig din operation, eller så kan du ikke få hormoner. Ja, vi skal lige observere dig noget mere, fordi du er for aggressiv. Eller whatever de finder på, det gør de jo. Så er det jo svært at stille sig op og kæmpe imod det, så gør det i stillhed. Det er også en mulighed. Bare optag det, gem det til senere, gem det til du har fået det, du skal have, og så kom frem med det. Det er også en mulighed. Men vi bliver nødt til at kæmpe videre, og for at vi skal kæmpe videre for det her, så vi har brug for jer, som er derinde, som transkønnede, som er derinde, og vi har brug for noget hjælp udefra. Vi har brug for nogle advokater, vi har brug for nogle sundhedspersonale, vi har brug for nogen, der siger, det kan simpelthen ikke passe. Det kan simpelthen ikke passe. Og vi er jo blevet svigtet på alle niveauer, altså af Sundhedsstyrelsen, af politikerne, af Sexologisk Klinik, af Psykologforeningen, af alle, der simpelthen bare lader det her køre, og bare lader det her ske. Og jeg håber virkelig, at det, at vi har fået den her pris, er med til, at der er nogen, der på en eller anden måde har en faglighed, der siger, stop, det kan simpelthen ikke passe det her, nu må vi gøre noget ved det. Der må være nogle systemer, der tager sig af det her, for det her, det er simpelthen rådent. Det er pilrådent, og det er sygt. Og på en eller anden måde håber jeg, at det her kan være med til, at vi startede det her, og bliver ved med det her, og opretholder presset, kan være med til, at der på en eller anden måde er nogen, der griber ind og gør noget. For de her mennesker væk fra det her job, som de ikke kan bestalte på nogen måde. For lavet nogle nye regler, så vi ikke skal ind i psykiatrien, når vi ikke har en psykisk lidelse. Og når vi ikke har brug for at sidde og blive evalueret i hovedet røv og fortælle vores livshistorie osv. For det er slet ikke det, der er brug for. Vi har brug for nogen at snakke med, og så har vi brug for vores hormoner, og så har vi brug for vores operationer. Vi har ikke brug for, at der er nogen, der sidder og vurderer os og finder ud af, at du er rigtig transkønnet eller ikke rigtig transkønnet. Føler du på den rigtige måde, eller føler du den på den forkerte måde? For det har vi ikke brug for. Så det er rigtig godt, at vi har vundet den her pris, og nu står vi her på den her platform, og nu skal vi bruge den, og nu skal vi videre. Så jeg håber virkelig både at inspirere alle de organisationer, der er derude, til ligesom at tage et ansvar og sige, okay, godt så hjælper vi jer med at kæmpe mod det her, og også nogle flere transkønnede, der stiller sig op og tør at kæmpe imod. Så jeg håber på at inspirere jer. Det kan være, det er jer, der næste gang får en pris for det, I laver. Det håber jeg virkelig. Men ja, vi har vundet en pris, og det er den 8. december, der er prisoverrækkelser, og der vil måske være noget presse. Det ved jeg. Jeg ved, der kommer nogen, der bliver interviewet, der går der nu, som fortæller, hvordan det er, og hvordan den her lov overhovedet ikke har ændret noget. Vi kan stadigvæk nå at lægge pres på Sundhedsstyrelsen. De har ikke kommet med deres vejledning endnu. Hvilket er lidt mærkeligt, fordi diagnosen flyttes den 1. januar, og de lader som om, der ikke er sket noget. Men vi kan stadigvæk nå det, vi kan stadigvæk lægge pres på dem, vi kan stadigvæk kæmpe videre. Så lad os gøre det, og lad os gøre det sammen. Hej.